i byen. Lad os filme. Lad alle derovre holde kæft for helvede. Vi vil bygge og rekonstruere veje, og ikke beskæftige os med små reparationer. Hør det svejt, så kan korte. Du kan sige det med udtryk i en tone, kun med dit ansigtsudtryk, som du kan. Det er bare noget tampis for helvede. Lad os starte forfra. Skriv ordentlige tekster. I skriver noget vrøvl. Vi skabte dette program for at forbedre livskvaliteten i vores by drastisk. Lige fra begyndelsen, Misha, er der intet liv, fordi du taler om programmet. Genopliv dig selv og genopliv programmet. Okay, nu er det nok. Misha, lad være med at fucke rundt. Jeg siger dig Ikke ærligt. russisk Kom så. Sanchenko. Færdsel i byen vil blive hurtig, bekvem og fordelagtig for alle Kharkiv-borgere. Og hvorfor helvede fjernede du din hånd med det samme? Men jeg er jo færdig. Hvad har du så afsluttet? Du er færdig, så bliv siddende et øjeblik. For fanden. Vi må gøre det om igen. Sundheden for Kharkivs borgere er den vigtigste skat for vores by. Og hvor er det med medicin? Dette program skabte vi angående. Skal jeg hver gang sige, at vi har lavet det? Selvfølgelig! Men hvor er ambulancerne for helvede? I stedet for uovervejede takstforhøjelser kræves en samlet tilgang til bolig- og forsyningssektoren. Vi vil genvinde Kharkivs indbyggeres tillid og yde god service til boligerne. For helvede, at du sagde beboelsesejendomme og begyndte at snøvle og kludre, og hvordan ved du, om det lykkedes eller ej for helvede? Kan du lige et øjeblik? Jeg kan ikke se. Du snakker som en papegøje et sted fra. Jeg ved jo godt selv, at intet blev optaget. Derfor smelter de. Hvem fanden distraherer ham, så han kigger væk? Da han begyndte at tale, flyttede han bare blikket et sted hen for helvede. Teksten er skrevet på en lidt idiotisk måde. Misha, okay, vi omskriver. Du har et uinteressant ansigt. Ingen vil give dig penge. Vi vil gøre Kharkiv ren og velholdt. Vi vil sikre den nødvendige finansiering til dette, og også skabe betingelser for investeringer i byen. Men for investeringer i byen, hvordan kan man formulere sådan et forslag? Vi vil gøre også dostendien og uzatemdeve af stemstødsier. Vent et øjeblik. Sænk dit hoved en lille smule. Hør, stop med at råbe, jeg er træt af det. Okay, kom nu. Lad ham være. Han skal bare sige det 2 gange mere, så er det slut. Hør, hvem rører ved mig? Vis mig bare en eneste person herinde. Alle har allerede gemt sig for dig i de fjerneste hjørner. Dette vil gøre Kharkiv til en ægte europæi fandens. Vi vil skabe betingelser for tilstrømning. Virkelig lang sætning, Gena. Misha, lad os gøre sådan her. Du siger det, og så diskuterer du ikke. Lort, dårligt. Så ser du til sidst, hvordan det hele ender. Hør til byens budget vil der komme betydeligt mere. Lad os sige ikke penge, men midler. Og så fremover, ja, flere penge. Og disse midler vil arbejde til gavn for byen og alle Kharkiv-borgere. Misha, sig, at du er så klog. Du skal læse det, du fik kun med indlevelse. Og det er det for helvede. Din opgave er her, undskyld. Kom så. Vi vil udleje jordlodder i byen. Sam, pause. Lad os starte forfra. For helvede. Vi vil udleje jord. Når du forstår, det er jo en tungebrækker. For helvede. Vi vil udleje jordlodder. I byen. Det skal siges i et åndedrag. Vi vil udleje jordlodder. I byen. I byen for helvede. Kan i byen fjernes. Byens budget vil modtage en betydelig større sum penge. Og disse midler vil gavne byen og alle Kharkivs indbyggere. Lad os tage den forfra, Misha. Det hele er Sidder noget jeg lort. ordentligt? Du skal bare åbne øjnene, det er det hele. Kom så. Til byens budget vil der komme betydeligt. Til byens budget vil der komme betydeligt flere. Til byens budget vil der komme betydeligt flere penge. Byens budget vil modtage en betydelig større mængde penge, og disse midler vil blive anvendt til gavn for hele byen og alle dens indbyggere i Kharkiv. Det er det hele. Skal jeg give dig vand? Nej, lad være. Så længe jeg ikke forstår, hvordan jeg skal opdele sætninger i mit hoved, kan jeg ikke læse dem med indlevelse. Jeg ved ikke, hvor Giv jeg ham skal lægge noget trykket. vand. Jeg behøver ikke fylde ord. Jeg vil ikke. Der vil komme betydeligt flere penge ind i byens budget, og disse midler vil arbejde til gavn for. Og da. Af Vladimir Shumila. Kom så. Åbn dine øjne. Jeg er lige sådan her. Det er rigtig godt. Til byens budget vil der komme betydeligt flere penge. Alt er godt, men I er så onde. Du har en ond mund, du blotter tænder. Og disse midler